Der er faktisk ikke nogen gennemsnitscampist i dag, fordi der er dem, som virkelig vil have luksusen med sig. Børnene, hvis de kan vælge mellem charterferie og det her, så tror jeg faktisk, de vælger det her. Men der findes altså også dem, som tager afsted med bare et iglotelt og en dåse makrel, og så er det det. Pladsen i sig selv, den er jo lagt an. Eftersom at det er en gammel plads, så er det kommet lidt hen ad vejen der. Vi har små pladser med plads til bare telte, og hvis det er, man bare kommer for en enkelt overnatning, bare lige skal smide sin campingvogn der. Men vi har altså også de helt store pladser, 160 kvadratmeter med afløb og antenne og hvad ved jeg, rindende vand. Så der er mulighed for at få luksusdyr frem i sig også. Vi er faktisk ikke de store campister, men det her det er en årlig tilbagevendende begivenhed, som nu er på 6. år, vi er her. Og det passer til både børnenes og mit behov, og der er en masse aktiviteter og gode forhold, og vi er rigtig, rigtig glade for at være her. Ja, det er dejligt at bo her. Bo her et sted nede på campingvognen, og så kan jeg godt lide at være her. Det er første gang, jeg har prøvet at sove i campingvognen. Det at tage på camping i dag, det er jo mange forskellige ting. Fordi der er netop nogen, som nyder at bare være sig selv, ligge i et hjørne og bare ligge og slappe af. Der er andre, der meget, meget gerne vil aktiveres i løbet af sådan en dag. Og der har vi jo så muligheden for, at man kan tage med til aktiviteter, eller hvad ved jeg. For Oscar, som er min mindste, han er 11 år, ikke? Og han har masser af muligheder for at komme og være sammen med nogle jævnaldrende. Og de store nu, de er 16 og 17. Og de har også mulighed for at være sammen i løbet af dagen, og så gå over og sidde og hygge sig om aftenen med nogle jævnaldrende. Så det passer perfekt. Så der er faktisk ikke nogen typisk måde at campere på i dag. Vi har rigtig mange aktiviteter i løbet af dagen. Det vil altså lige fra Mariehøn, vores børnehave, der åbner kl. 10 om morgenen og lukker kl. 1. Og efterfølgende så er der aktiviteter kl. 2 på vores sportsarenaen. Det kunne være fodboldturnering, det kunne også være indianerdag, skattejagt, alt sådan noget der. Hej igen, Oliver. Jeg synes jo, personalet de er utrolig venlige og mødekommende, og så har man den her streetfodboldbane, som vi bruger meget. Vi er meget sportsinteresseret i vores familie. Og så har vi stranden, vi kan gå ned og fange nogle krabber, og vi har en pool, og vi har dejlige caféliv og udeliv, så det er helt perfekt. Og vi plejer at have godt vejr. Vi har netop både pool og strand her ved campingpladsen. Vi ligger 50 meter fra stranden, har vores egen strand dernede. Og den bliver renset, når den en gang imellem får lidt tang ind fra det naturlige hav. Og den er helt fantastisk. Du kan gå 50 meter ud og stadigvæk have hovedet over vand, så det er en rigtig, rigtig børnevenlig strand. Der foregår rigtig mange aktiviteter dernede. For eksempel krabbefiskeri, og vi har vores eget vandsportscenter. Man har mulighed for at komme ud og få en tur i en bananbåd, en badering og sådan noget der, som bliver trukket af en stor speedbåd, som vi har her. Og i poolen, der er der også rigtig, rigtig store muligheder for de små. Vi har 2 små børnepools, som er 25 grader varme. Det samme er den store pool, som er i olympiske dimensioner, 10 x 25 meter. Så der har man mulighed for at stå tidligt op og enten være med til vandgymnastik, som der også er deroppe om morgenen kl. 8, eller bare svømme stille og roligt frem og tilbage. Jeg har en masse aktiviteter for børn, men det er jo selvfølgelig ikke sådan, at de voksne er ladt i stikken. Jo. Der er også mulighed for, at vi har fitnesscenter, hvor folk kan gå ind og få dyrket lidt motion om morgenen, og massage ikke mindst. Vi har vores massør tilknyttet til campingpladsen, som har et lille rum i vores wellnessafdeling, hvor hun giver ansigtsbehandlinger, og vi har store arrangementer om aftenen et par gange om ugen her i højsæsonen i form af buffeter og med live musik. Så der er rig mulighed også for at få tiden til at gå som voksne. Vi har masser af hytter. 1-stjernet, en enkelt en af dem, hvor der bare er mulighed for at overnatte. Så har vi 3-stjernede hytter og 4-stjernede hytter med eget bad og toilet, og 5-stjernede hytter, som har en fantastisk havudsigt. Og i forbindelse med de der 5-stjernede hytter der er der jo stort køkkenalrum, der er hemse, der er stort master bedroom og selvfølgelig også køjeseng. Der kan man være op til 7 i. Og sådan en hytte, det er jo et rigtig, rigtig godt alternativ til et sommerhus. Specielt hvis man har børn eller
for den sags skyld bare vil nyde ferien på en anden måde. Fordi at når du tager i sommerhus, så skal man selv ud og beskæftige sig. Det behøver man altså ikke gøre her. Du har alle mulighederne med i form af aktiviteter til ungerne og sig selv. Vi har selv en forholdsvis stor butik tilknyttet pladsen, og den er rimelig assorteret. Der er alt, hvad man egentlig skal bruge her. Og vi bager vores egen morgenbrød, ikke mindst. Så man behøver faktisk ikke bevæge sig væk herfra. 10 kroner. Det er aktivitetsferie, frihed, afslapning. Der er ikke noget fine forhold. Altså. Vi hygger os og slapper af og går i joggingtøj og ser ud, som vi gør. Her på pladsen der går vi jo også meget op i, at det skal være handicapvenligt. Vi har blandt andet nogle handicapvenlige hytter. Vi har slisker og specielle håndtag på dørene rundt omkring. Ligeledes har vi nede på stranden en badebro med sliske, hvor man har mulighed for at låne en rullestol, så man kan komme i vandet også, selvom man er handicappet og kørestolsbruger. Det skal jo ikke forhindre en i at komme i vandet alligevel.